Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har en kone, 4 børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen ind til mig og spurgte Johnny, har du travlt? Han svarede nej. Så tryk på denne knap med din højre hånd. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har en kone, 4 børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen ind til mig og spurgte Johnny, har du travlt? Jeg svarede nej. Så tryk på denne knap med din venstre hånd. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har en kone, 4 børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen ind til mig og spurgte Johnny, har du travlt? Jeg svarede nej. Så tryk på denne knap med din højre fod. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har en kone, 4 børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen ind til mig og spurgte Johnny, har du travlt? Jeg svarede nej. Så tryk på denne knap med din venstre fod. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har en kone, 4 børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen ind til mig og spurgte Johnny, har du travlt? Jeg svarede ja. Så tryk på denne knap med din rumpe. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har en kone, 4 børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen ind til mig og spurgte Johnny, har du travlt? Jeg svarede nej. Så tryk på denne knap med din mave. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har en kone, 4 børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen ind til mig og spurgte Johnny, har du travlt? Jeg svarede nej. Så tryk på denne knap med dit hoved. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har en kone, 4 børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen ind til mig og spurgte Johnny, har du travlt? Jeg svarede nej. Så tryk på denne knap med din tunge. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har en kone, 4 børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen ind til mig og spurgte Johnny, har du travlt? Jeg svarede ja. Du er fyret.